Salomon Hammertrail, den foregår på Nordbornholm, den foregår på Hammeren, som er det område, vi står i her. Den foregår på små stier, meget små, det kan man kalde single trail, det vil sige sten og masse klipper, og så meget ujævnt. Ruten den er 25 km lang. Den foregår på Hammerknuden og i Slotslyng og nede mod Vang. Vi starter med at løbe rundt på Hammerknuden. Vi har fundet de hårdeste bakker, vi kan finde her. Det er små single trail, og det vil sige, det er meget små stier med mange klipper på. Op og ned hele tiden, op til fyret 3 gange, bare på Hammerknuden på de første 8 km. Og så går vi op rundt om Hammershus og løber sydover ned igennem Slotslyngen, som også er et klippefyldt område med åbne stykker. Og så går vi så ned og vender ned ved Jons Kapel, hvor vi så er nede ad trapperne helt ned i bunden og løber op igen. Og så løber man så op igennem Granitbrud i Vang og løber op over Moseløkken retur, som også er det fladeste stykke på hele ruten på de 25 km. Og så kommer vi herned igen til shelteren, og så løber man retur. Målsætningen er at vise løberne noget af den første natur, der findes i Danmark, og det ligger så her på Nordbornholm. De får klipper, de får skov, de får vand, de får Hammershus, Jons Kapel, alt muligt. De får simpelthen det hele i en pakke. De får lov til at løbe om natten og om morgenen. De ser solopgang, de ser solnedgang. De får simpelthen det hele på et sted.